grunden til, at jeg spiller i forsvaret, er vel i bund og grund, at jeg elsker at forsvare. Det der er min forsvar ligger, det er i forsvaret. Jeg er knap så kreativ som måske nogle af de andre spillere, vi har på holdet, så ja, min forsvar ligger helt klart i det defensive spil. Det kræver noget mod til at vil forsvare for enhver en pris, og sætte liv på spil for at modstanderen ikke scorer, ja, i bund og grund. Jamen, personligt passer det mig rigtig fint. Jeg kan godt lide, at der er gnist og tænding i kampene. Så ja, det passer mig fint, at der bliver gået til stål. Altså, hvis det ikke skulle være forsvar. Jeg sagde det ikke. Jeg er tvivl på, at jeg passer ret meget andre steder, men det skulle nok være en central midt, så, hvor jeg kunne ligge derinde og løbe en masse meter måske. Det er umiddelbart der, jeg kunne se mig. Jeg har svært ved at se mig på andre positioner i hvert fald.